Flere års smertehelvede er nu tilsyneladende forbi for en 49-årig mand fra Randers. Han trodsede de danske læger og tog til Ukraine for at blive behandlet med stamceller fra menneskefoster. En kontroversiel behandling, som ikke bliver brugt i Danmark. Jakob Schertz Jacobsen er i dag en glad mand. I 10 år har han levet med stærke smerter i benene, som følge af den sukkersyge, han har haft, siden han var en lille dreng. Men en behandling med stamceller på en klinik i Kiev, Ukraine, har ændret hans liv. Jeg har meget stærke smerter i mine ben indimellem. Ikke hele tiden, men indimellem meget stærke smerter, så jeg faktisk er i tvivl, om jeg kan gå hen til min bil. Og den smerte, den er fuldstændig væk. Den har ikke været der, siden jeg kom hjem. Trods lægens advarsel og familiens bekymring, valgte Jakob at tage afsted til klinikken Emcell i Ukraine, som behandler patienter med stamceller fra 7 uger gamle abortfostre. Det var jo en stor beslutning at tage, og komme derned og stå der, men det har været, bagefter her, der er det simpelthen noget, det har ændret mit liv fuldstændig. Billederne her er fra Emcell-klinikkens egen hjemmeside. Her hævder Emcell, at de bruger en patenteret stamcellebehandling, som foruden diabetes også kan hjælpe mennesker, som lider af Alzheimers, Parkinson, kræft og sklerose. En af de førende stamcelleforskere i Danmark vil ikke afvise, at det kan have en vis effekt. Det er jo dokumenteret, at der kan være en effekt hos Parkinson-patienter, og jeg vil bestemt ikke afvise, at der kan være en effekt af sådan noget væv her på andre patienter. Det er bare fuldstændig udokumenteret på det her tidspunkt. Og netop den manglende dokumentation for effekt af behandlingen er en af årsagerne til, at man ikke bruger den her form for stamcellebehandling i Danmark endnu. Der er ikke nogen konkrete planer faktisk om at kunne etablere stamcellebehandling med den type stamceller, som du taler om her i Danmark. Så jeg tror, at vi ligger nok mindst 5, måske snart 10 år ude i tiden. Det havde Jakob Schertz Jacobsen ikke tid til at vente på. Han er entreprenør, og den medicin, han fik mod smerterne i benene, påvirkede centralnervesystemet, så han i fremtiden ikke kunne køre de store maskiner. Selvom Jakob gerne så, at der blev indført stamcellebehandling i Danmark, bebrejder han ikke de danske læger, han er blevet behandlet af. Mine læger gør, hvad de kan for mig her. Så har jeg selv taget ansvar for mit liv. Og valgt den måde, som jeg gør det på. Og det er sådan set det. Og Jakob Schertz Jacobsen har brugt 75.000 kroner på rejseophold og behandling i Ukraine.